Hvad så, røvhuller? Så sagde jeg op her i går. Jeg er helt færdig. Her ligger lige nu og nyder udsigten, lytter til Jay-Z's nye album. Det er fucking fedt. Dejligt at være fri. Nu kan jeg lige nyde lidt herinde. Jeg kan se lidt, hvad fanden Malaysia går ud på. Og jeg skal til Singapore den her weekend. Jeg kommer tilbage til Danmark den 4. august. Og jeg glæder mig sindssygt meget til at se jer alle sammen. Jeg glæder mig til vores Bornholm-tur. Men fuck, jeg har haft det fedt herovre. Jeg vil virkelig ønske, I kommer og besøge mig. Planen er lige nu, at jeg tager til Singapore for at network med en masse mennesker. Og jeg håber, jeg kan komme tilbage til Singapore i september-oktober. Så jeg håber, I kommer med os røv og besøger mig. Men i mellemtiden, nyd lige det her. Glæder mig til at se jer den 4. august. Ha' en dejlig weekend. Au!